Det. Ej, drenge, jeg har fået en helt herre i år i børnene efter mig, fordi de er skide sure på mig. Ja. Jeg, her i dag, der kom jeg til at griffe en dansk lille lorteserver, der hedder RatPP. Griffe, du RatPP? Ja, jeg hackede mig ind på deres... Du skulle, jeg skulle have været med! Ja, jeg hackede mig ind på deres... Oh my! Den kommer ikke til at åbne mit... Du ved, hold nu kæft, mand! Jeg loggede ind på deres kontrolpanel, og så slettede jeg bare hele serveren, og de har ikke nogen database eller backups eller noget, så den kommer nok ikke til at åbne igen. Nej, tak. Det er synd for dem. Hvad fuck laver du? Hvad vil man gøre sådan noget mod din server? Helt seriøst. Det er ikke i orden, sådan noget du gør. Blæk, okay. Så er nok... Sepp, kom nu herover. Jeg ved, jeg kan ikke se, hvor du er. Kom her ned i staircase'en. Kan du se mig? Nej, for helvede. Tilbage. Jeg har nemlig lavet en ny gang til dig. Det er fucking sygt. Så går op. Nej, lad nu. Du er dummere end pis, altså. Den her ned igen. Og så går du op. Og så her. Jeg tror, det her. Ja. Der har jeg bare brugt, ja. Der skulle gerne være et eller fuck, man. Man kan bare se alt det der abuse på en svin. Der skal... Jeg klipper. Jeg er god til at klippe. Det bliver da ikke så godt redigeret, dem. Det snakker vi ikke om. Jeg er ikke så god at redigere jo. Du bliver ved med bare at gå videre det der lava. Jeg kan også bare tape dig. Det kommer til at tage mig noget tid. Nej, det er lige meget. Bare det var bare dem tape mig. Nå, okay. Ja, men det der, det kommer til at tage dig noget tid. Okay, så... Men på den anden side, der er fucking syge ting. Så hjælp mig lige. Jamen, det... Stå stille så, stå stille så, stå stille så. Ja, så stille. Sådan der, det var den der lava tape du kom fra. Der, du har lige gået forbi gold. Nå. Jamen, jeg skal lige kæft. Ej, min fucking... Ja, ja det gør. Åh, der er diamond! Nej, ikke noget. Vi kan finde diamonds. Seriøst? Ej, Mikkel, du døde. User joined your channel. Han bugger en blok. Skal jeg respawn ham? Ja, yeah. Yeah, respawn. Han bugger en blok, helt seriøst. Mikkel, du får respawn. Mikkel, du får respawn. Bare slap af. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om du gør. Du kan da prøve at få mongolen til at logge ind. Ja, Mikkel, prøv at logge ind. Form nu. Han er dummere end pisse om dig. Bare skriv, at du kom til at slå ham i lava. Hans hjerne er jo fucking lille, kan du ikke sige, at han skal komme? Han havde også 5 diamonds, Blake. Flot. Han havde 9 diamonds. Flot, Blake. Blake er tv. Hvordan kunne du også være i lava? Holy fuck. Det er fordi, det var der, døde. Jamen, har du bare svømmet i lava, eller hvad har du lavet? Nej, jeg bukkede en blok ned i lava. Kom ind igen, Tyk. Der er flere diamonds, ja. Kom nu! Jeg er i gang, men jeg røg lige ud. Kom nu! Blake. Hvorfor får man så mange levels? Jeg havde 5 diamonds. Og så havde jeg ellers bare iron. Jo, han havde 5 diamonds, jeg så det, Blake. Havde han? Er du helt sikker? Ja. Okay. Blake, du må sutte. Du må sutte min tissemand. Jeg fandt det faktisk på først. Så sø. Og så havde jeg en waterbucket. Og så havde jeg en iron pickaxe. Ja, jeg havde iron. Ja, det her blev ikke. Rolig, mand! Få dit pis. Han har været endgang, gider ikke give mig en punch 2 book. Der fik jeg bare en stack. Så havde jeg en stack wood. Ja, og så også noget. Hvad med dit Blake? Hvad med dit guld, Mikkel? Han har ikke noget gold. Jeg havde ikke så meget gold. Det er sådan 2 stykker, 3 stykker. Ja, fuck det. Det får du ikke tilbage. Så må du lade være med lidt til lave næste gang. Blake, det er ikke min skyld, at du har det. Blake, vil du give mig en punch 2 book? Jo, selvfølgelig, der er der ikke noget, jeg heller ved. Er vi enige eller hvad? Han er i en ordentlig syg cave. Giv mig Arnlex. Please. Nej, det er abuse. Jamen, jeg kan ikke finde Arnlex. Please, gør lige, Blake. Han er fuld egen nu, han er ikke med en enchant. Giv mig lige med Arnlex, please. Okay, slap af, mand. Ja, fucking irriterende at høre på. Ej. Og så lige min DS. Bag dig. Bag dig. Jeg sagde. Hvorfor er jeg egentlig ikke mod? Hvorfor er jeg kun friend? Ja, det får jeg troede, vi var mere end venner. Skal jeg give ham mod? Ja. Ty. Jeg elsker at snakke med dine engelske venner herinde. Hvor er han henne? Hvad? Hvad laver han? TP Riptide Hoodie. Han diggede op. Han er gammel at digge op, dude. Okay, bliv ikke gået ind på Minecraft. Lad mig ses i Minecraft. Jeg er hack på. Vi ses. Hvad? Fucking nære, man. Han gad ikke give mig punch 2 book. Hvorfor vil du gerne have punch 2 egentlig? Fordi det er sjovt at punche rundt. Blik, giv mig lige hurtigt en. Please.
Du har bare kræfterne, du har bare kræfterne at lægge det op på YouTube. Det har jeg også, det gør. Skal du ikke op og have nogle kills, inden der ikke er flere tilbage, dude? Jo. Det er så for. Ja. Så giv mig lige på en stol. Så kan man sgu se det på recordingen. Nej, man kan ikke. Jeg siger bare, det var. Det er din chest. Han bare lave sådan en spawner til mig, så skal jeg bare... Mikkel, har du noget string? Nope. Nej, så kan vi sgu ikke lave bogen. Kan du ikke give mig noget string? Også til rod og sådan noget. Jeg har rod. Det har jeg ikke. Sæt anvil. Place an anvil. Place an anvil, an anvil. Ej, hvor mange levels har du? Jeg har 4. Ikke. Du er heller ikke særlig god til minikraft. Her Mikkel, jeg ved ikke, hvor du er god. Blake. Hvad du? Tip lige Mikkel til... Tip Mikkel til mig. Hvorfor det? Fordi... Gør det lige. Tak. Vil ham der Mikkel, det han er sandt lige foran. Vil du også give mig nogle arrows? Bare inden Louis? Siden, det giv mig lige... Nå ja, det har du. Ham der Louis, det han er FK. Hallo, giv mig lige anvid. Nej, giv mig lige nogle arrows. Sip, sip. Der mangler 2 levels. Han ligger. Sådan er det også. Nå, løb til 7.